skal vi have spillet gult hår. Og nu! Hygger I to, ja. Det skal være svært at komme igennem. Det skal ikke være for svært. Det skal ikke være for nemt. Bummerhuggen. Men som I kan se, har vi fået besøg af trolde. Så siger Morten. Men jeg har den her idé. Nej, Tobias! Det er fedt. Oh Pizza Hut, oh Pizza Hut, Kentucky Fried Chicken and a Pizza Hut. Du optager dine støder. Det er godt det der. Jeg glemte min trykmand. Der er slet ikke noget skræmmende. Ja. Hvad laver du? Dokumentar. Ikke om I gider betale så meget for kundkort, det var der penge af. Au. Det skal vi øve cirka 100 gange. Hvad har du været sikkert smør for at stå skændes? Så kan det være, der kommer en lille... Et lille ild. Pokémon. Jeg har ikke noget med, derfor er jeg sulten. Hvilket af Lisas fornavne kan du bedst lide? Oliver, Tobias eller Sebastian? Jesper, kan du ikke lige lave det der lækre kropssprog igen? Du er nederen igen i dag. Har du hørt, jeg blev kaldt Justin Timberlake af de andre? Det var så tæt på. Hemmelig tunnel. Prøv lige at se. Hej Lille. Hej hej.